Når nu er vi ude og går tur med vores hund, og vi gerne vil have den til at gå pænt og ordentligt ved siden af os, men at vi også gerne vil have, at det er, at hunden stopper, når det er, at du fysisk stopper, så er det jo smart, at hunden går ved siden af dig. Så er det jo ikke, fordi du er den store leder, at hunden skal gå ved siden af dig. Men når jeg stopper fysisk, så vil jeg også gerne have, at min hund stopper fysisk. Så det vil sige, at hvis den er et halvt hoved, et helt hoved, en halv hund eller en hel hund foran mig, så kan han jo ikke se, at jeg stopper. Så det er derfor, vi gør det. Det er ikke for at være den store leder. Det er faktisk bare for, at det er skide praktisk. Andet er det ikke. Nu skal jeg prøve at se, hvordan det ser ud. Hvis kameraet går bagland, så skal jeg prøve at gå en lille tur med ham. Jeg har jo 15 meter snor på her, og lader den egentlig bare være. Men igen sætter jeg struktur på og siger, Chubby, kom plads. Kom plads. Sådan der. Så går jeg en lille tur frem. Jeg stopper. Han stopper. Plads. Jeg stopper. Han stopper. Chubby. Der er løbetid her, og jeg har været ude og gå med hunden i løb. Og han er 3,5 år og ved godt, hvad det går ud på. Så det er ikke nemt for ham. Det er derfor, han har de her dufte, ikke? Men jeg går altså et par skridt frem. Stopper. Og belønner ham for at stoppe. Og det er vigtigt. Nu kan I godt se, at jeg tager venstre ben først. Fordi, eller det ben, der er inde imod hunden. Det er, at jeg tager det ben først. Det kan hunden se. Kom. Der. Det kan hunden se, så hvis jeg begynder at gå med det andet først, så har han sværere ved egentlig at følge med. Så hvis vi går baglæns igen, så skal I prøve at se, hvordan det egentlig ser ud. Du skal gå længere baglæns, kamera. Tak. For nu kommer jeg gående sådan helt bare derudad, så kameraet bare bliver ved at køre baglæns derudad. Kom plads. Jeg stopper, og han kigger op. Jeg vender egentlig faktisk bare om. Og han går med. Får han der for at følge med. Og jeg stopper, så får han for den. Prøv at høre, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det koster mange godbidder til at starte med. Ja, det gør det. Nu belønner jeg ham jo også for, at han egentlig fulgte med og gik rundt. Nu gør jeg det igen, uden at jeg egentlig skal sige alt muligt til ham. Det er, at jeg går egentlig bare den her vej, tager hånden ned, viser ham, fordi vi har brugt target, at det kan betale sig. Han ved, at han skal kigge efter min hånd. Der er ikke så meget at rafle om der. Han ved det godt. Jeg stopper. Han stopper. Og så siger jeg til ham, Chubby, værsgo. Værsgo, fri. Sådan der. Ja, fri. Hvad hedder det? Det, der er vigtigt her, det er, at vi egentlig belønner ham lige så stille og roligt for at stoppe. Man tager et skridt ad gangen. Og husk at stoppe altid på gåturen. Gør det mange gange. Ligesom vi laver indkald mange gange. Det gør vi også. Vi laver indkald. Hey, Chubby, kom. Nu hiver han sgu lige i mig der. Sådan, kom. Vi laver også indkald mange gange på en gåtur. Også bare fordi vi kan. Bare for at holde det ved lige hele tiden. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er det, det handler om. Chubby, kom dreng. Kom. Kom. Sådan der. Kom. Sådan der. Jeg skulle godt nok kalde på ham nogle gange, men som jeg sagde til jer før, der er løb. Jeg har to piger, der har været hernede og lege på engen her til formiddag. Og det koster, når man er 3-3,5 år, og stadigvæk er intakt og en dreng. Så det der er bare simpelthen skruet op på stimuli. Men han kommer alligevel, og det er fint, at han kom til sidst. Det handler om ikke at blive sur der. Men det handler om, at det er, at når vi gør det her, så husk at det, du gerne vil have i din hverdag, i stedet for at sige, at min hund kommer ikke på indkald, min hund går ikke pænt. Nej, fordi du ikke går pænt med den. Fordi du ikke laver indkald, og det skal du lave hver dag. Og så er det jo ikke en sur pligt. Så er det jo faktisk bare noget, vi gør, og hunden synes i øvrigt også, at vi er sammen, og vi begynder at lave noget, og du får en værdi som menneske. Så det er også rigtig vigtigt. Men sådan får du altså din hund lige så stille og roligt til at stoppe, når det er, at du også går på din tur. Hvis det er, at du stopper og træner det. Så får du det hver dag. Det er derfor, at når jeg går med 6, 7, 8, 9 hunde bag ved mig, og jeg stopper, så stopper de. Det er derfor. De har fået alle sammen. Nu får de ikke mere. En gang imellem, så er der en, der får, og så er der en anden, der får, og så er der en anden, der får. Jeg står ikke og giver 6, 7, 8, 9 hunde på en gang. Jeg har gjort det enkeltvis med dem. Og så får de en gang imellem. Og nogle gange får de også bare sådan et kæl hen over øret. Du ved, sådan et, det var godt dreng, ikke? Sådan et, som et almindeligt, det er fint, jeg er glad og tilfreds, ikke? Så god træning til jer andre. Nu vil jeg give ham lidt fri, så han får lov at dufte de her piger. Kom, dreng, afsted. Kom, afsted.
afsted. Ja, afsted, skat. Ja, sådan.